Hip hip hurra! Jeg hedder Bettina, og jeg er virkelig glad i dag, fordi i dag, den 10. maj 2014, der fylder min blog Ringe i Vandet 1 år. Og i den forbindelse, så har jeg lavet den her lille video til jer, for at fortælle jer lidt om, hvad mig og min blog har opnået på det her år. Først og fremmest er jeg faktisk utrolig stolt, fordi jeg har formået at skrive minimum 1 indlæg om ugen i et helt år. Og det betyder, at jeg lige nu er oppe på 64 indlæg. Derudover så har jeg fået over 3.500 views på det her år, hvilket jo svarer til, at jeg cirka har haft 10 views om dagen. Så det er jeg bare utrolig glad for, og det er virkelig dejligt at vide, at der er nogen derude, som læser med. Så alt i alt har det bare været et virkelig godt år, og jeg synes bare, det har givet mig så meget at starte den her blog, fordi før i tiden, der fokuserede jeg meget på alle dem, som synes, at velgørenhed, det var måske noget pjat, og det var ikke noget, man burde støtte. Men nu har jeg ligesom fået vendt hele mit fokus til, at jeg har fået øjnene op for alle de mennesker, som faktisk synes, at velgørenhed er rigtig vigtigt, og alle de arrangementer, som der faktisk foregår rundt omkring i København. Jeg er blevet overrasket over, at jeg har slet ikke haft nogen problemer med at finde indlæg til min blog. For der har bare været så meget at tage, og jeg har slet ikke kunne nå at skrive om alle de arrangementer, der foregår. Så det er bare en super positiv oplevelse, at jeg nu har puttet alle de positive ting ind i mit liv omkring velgørenhed, i stedet for at have fokus på dem, der ikke synes, det er vigtigt. Lige for tiden, der arbejder jeg på at nå ud til flere mennesker og få spredt kendskabet til min blog. Jeg har omkring 130 likes på Facebook, og det er jeg jo mega glad for, men det kunne bare være mega fedt at få endnu flere, fordi jeg er ret sikker på, at jeg har en målgruppe derude, som måske ikke lige er stødt på min blog endnu, men som faktisk vil være meget interesseret i at læse om alle de her forskellige velgørenhedsarrangementer og de personlige beretninger om frivilligt arbejde. Så hvis du ikke har fortalt dine venner og familie om min blog, så vil det være mega fedt, hvis du har lyst til at gøre det. Eller hvis du kunne dele den på Facebook og få dem til at like den, så håber jeg i hvert fald, at det næste år bliver lige så godt, og jeg kan nå ud til mange flere mennesker. Det var alt for mig nu. Tak fordi du lyttede med. Hej hej.